Nej, de er ikke. Goddag. Goddag! Og velkommen. Jeg havde frø i halsen. Ja. Alle andre, de har tusser, men jeg har absolut en frø. Der var der en frø til. Wow! Men nu er vi tilbage til Pokeshow 2011. To. Og det forstod I nok alle sammen. Ikke op, Panda. Kom her, hvem er en god Panda? Ja, jeg er en god Panda. Nej, så kommer jeg lige. Han smagte dejligt. Pas på, Panda. Hvad? Lad mig ud herfra, der er lidt mørkt. Hold den lige. Ej, ja. Au! Au! Rosa! Woohoo! Jeg kommer ud! Hold den nu igen. Au! Hvem kastede den blomst? Au! Au! Så går vi videre til Pikachu. Pikachu, der skyder. Panda. Der er pause lige nu. Nyd reklamerne. Bye. Sækkestolen skal bruges i god behold. Altså tæske, svæske i den, som han gjorde. For så udløber datoen. Men man kan trods alt købe den seje teddybjørn bamse, spooky bamsen, som vi kalder den, for den har spooky øjne. Og den kan danse breakdance. Og så videre til Pokeshow part 2. Okay, videre til Pokeshow. Og nu, hvor I nu har set ham nyse, ham pladre og de tåbelige reklamer om teddybjørne fuld. Nå, videre til mig. Rosa. Jeg kommer lige om... Hey, hvad var det? Nå ja. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige ud og hente en pakke. Det gør jeg så bare. Jeg skal hente den sorte pakke. Ja. Og nu hvor vi venter på at Pikachu bliver færdig med at hente sin mystiske pakke. Og jeg tror vi venter til det sidst. Fordi jeg vil helst ikke blive angrebet af den sorte pakke. Den er farlig. Hør I? Farlig! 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 Farlig har han. Nå, så jeg har altså hørt, det er farligt. Au! Jeg kan moonwalk. Kan I se? Au, hovsa. Det var faktisk ret ondt, det der. Nå. Jeg skal lige på toilet. Hovsa! Og nu skal jeg så invitere 2 gæsteværter, som så har boet her i ret lang tid, altså. På det seneste. Fordi, hvem skulle jo ellers bo her? Ja, hvem gider egentlig at bo her? Ja, hvem gider egentlig at bo der? Det er dumt irriterende, det er meget irriterende. Hovsa. Ja, men nu er jeg så helt alene. Woohoo! Så er der fest!
Ja, det gjorde faktisk ret ondt. Så stop med at sige, au, au! Du skal ikke slå mig ned. Nå, det betyder en kamp. Jeg vil slå stolkamp! Og så, nu tror jeg, Pikachu kommer igen. Nej, Pikachu kommer igen. Og ja. Wow! Au! Au! Jeg kan ikke se noget, Mads. Mads! Nu op med det der. Se nu, du lige ødelagt videoen. Nu er den endnu ødelagt. Og nu er den rigtig meget ødelagt. Nu er det lige ødelagt videoen. Det var dumt af dig. Nå, nu er vi ned til pause. Ej, filmen er færdig. Nej, Mads, den er ikke færdig. Den er først lige begyndt. 6 minutter og 19 sekunder. Ja, den er næsten lige